Hallo venner, og velkommen tilbage til kanalen. Så er vi her. Nu er jeg rykket ind i mit nye, vores nye lejlighed her og fået et nyt studie. Jeg tænkte, det kunne være passende med at spille et lille nephew gulddreng nummer her. Starter i A-mol, går til F og D-mol. Forfra. I heksens pisse, mand. Og til sidst så kommer der en lille nier på der. Så det her greb, det må I rigtig gerne tage med jer ud i alle de sange, I spiller her. Vi har en etter, og en femmer, og en etter, og en treer. Og der er måske nogle af jer, der lærer at spille akkorder sådan her. Hvor vi har etteren, treeren og femmeren i en hånd, men det er faktisk mere praktisk og sådan lidt guitaragtigt at sprede det ud. Sådan set hvor vi er, så har vi altså etteren, femeren, etteren og treeren. Sådan rigtig godt to i hver hånd greb, i stedet for at vi for eksempel har tre i hver hånd, så kan vi lulle lidt ud i det. Og så kører vi 1 og 2 og 3 og 4. Det er 8. del her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og til sidst, så når vi gentager det der, så kan vi lige sige, som en 2'er eller en 9'er på. Det er, for min skyld kan I kalde den, hvad I har lyst til. Så prøv at tage en 2'er rundt der. Omkvædet her. Samme akkorder. Simon, hvor blev du af? Var der ingen, der sagde? Du var den eneste gode i de eneste to. Men du kunne gå selv. Du slog en gode ihjel, og du tog vest på. Og nu når gitaren tager akkorderne lidt langt nede, så hvis vi skulle akkompagnere, så kunne vi måske lægge lidt højere op. Kontraststykke her, der kører vi fra C til G til A, og jeg savner bagne mere end du tror. Der kommer en lille C-akkord den her, mere end du tror. Alright. Så tager vi den med prise der. F til G til A. C. Og der kommer sådan nogle lækre omvendinger der, ikke? Så vi har F, du er Superliga. Og så igennem G til A. Og så kan vi også lige gå igennem G til C. Og igennem C over E til F. Den prøver vi lige at være med på der. Og start med at prøve at spille F, G, A. Og når vi så kommer til den her G i omvendingen, så skal vi være lidt kreative og tænke, i stedet for 1, 5, 1, 3, kan vi måske have omvendingsgreb her og lude på samme måde, så vi springer en lidt tone over i nummer 2 og den sidste her. Eller måske tager der hele anden omvending i anden hånd, men det her bliver lidt tungt, ikke? Så jeg har egentlig bare skippet den nederste kvint der, ikke? Så vi har 3'eren, 1'eren, 3'eren, 5'eren, 1'eren. Uh,
der var også en funky lederkort til A-mål. Der er en sekundær dominant, så vi går fra F til G. Og hvad så femmeren i dominanten til A? Dominanten, også kendt som femmeren. 1, 2, 3, 4, 5 i A, det er E. Så vi bruger E til at komme til A, så vi siger F, G, E til A. Og endnu mere funky, så tager vi den lige i første omvending, så F, G, E over gis til A. Så det lyder rigtig dejligt. Rytmen er 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, nej, hvad det har. En lækker guitar solo der. Giv mig sådan et segboard der, en guitar, så kunne jeg også godt tænke mig at snurre lidt rundt. Yes, det bliver ikke lige i dag, jeg lytter den solo af mere der. Men mindre der er nogen, der godt kunne tænke sig, jeg prøver at lytte soloen af, og så viser jeg, hvordan jeg lytter deraf, og det vil jeg nok lige sætte lidt mere tid af til. Men for nu, så bliver det bare lige akkorderne her, og så tak fordi I lytter med, og hvad hedder det, lad mig endelig høre, hvad I kunne tænke jer at se mere eller mindre af. Og jeg fortsætter med at køre lidt her med nogle danske sange på dansk, og nogle internationale sange på engelsk, så må jeg finde ud af på et eller andet tidspunkt, om jeg skal gå all in med... med dansk eller engelsk, så men tak fordi I kigger med, og vi ses på kanalen.